Velkommen til Quack Disc Golf. Det er sådan en lille nytårsrunde. Det er dagen før nytårsaften. Så det er det halvkøligt. Det har havlet helt vildt i nat, kan jeg se. Så der er måske lidt glat derude. Vi er taget til Tejby. Rolf har, som lige står i gang med at skrive jydisk, har udfordret mig til en lille challenge. Med første runde baghånd only, og anden runde forhånd only. Tænker, vi filmer det ud i en lang køre. Som I forhåbentlig kan se, så der kommer nyt kamera på. Så det er jeg lidt spændt på, hvordan det bliver. Forhåbentlig noget pænere, end det plejer. Ejby har vi spillet, men vi skal nok lige give en gennemgang fra starten af. Jeg tænker, at eftersom det er dig, der udfordrer mig, så får du lov til at starte. Ja, 2 for 10. 2 for første 10. Vil du fortælle om hullet? Ja, så har vi hul 1. Gul, 68 meter. Den buer lige op og går ind, så man skal gerne derind derovre. Må vi se om... Super god start. God start, god start. Jeg går et detur. Den er lang. Nej, den er god. Den er god. Okay, kick. Og jeg har lidt bedre fast på den her gang. Ej, det var bedre. Sådan der. Echo. Jeg tror, jeg rummer den først. Ej, man tager den anden. Det kunne godt gå hen og blive en bogey, det her. Ser en linje der, hvis jeg kan ramme den. Og kuglen står dernede. Så jeg ruller lidt langt tilbage, men jeg vil sige, kom jeg sgu fint ud af. Vi er enige om, jeg er inden for 20 meter, ikke? Den ligger lige der. Jo. Rolf har lavet en regel forresten om, hvis vi er inden for 20 meter, så må vi godt steppe pot. Så det er planen. Godt bud. Laver lige et flipperino. Er jeg ude for 10 her? Ja, lige omkring de 10, tror jeg. Så prøver vi. Han landede lige sådan af mig. Nå, par. Bogey. Alle gode runder starter med en bogey. Hul 2 på 4, 126 meter. Bare godt stykke ned til en lille træstump, og så til venstre. Hører også, at der er en linje ned igennem om vinteren her, men det tænker jeg ikke at prøve. Jeg går min bouquet. Jeg kommer rundt om. Den er ikke helt god. Ikke helt god. Nej, det er det samme som dig. Nej. Og Danny, han ligger her. Man kan ikke se det, men kurven er Dernede. et eller andet sted. Det bliver sådan en Hail Mary op, og bare som jeg kan lade den glide ned. Jeg går lige herned. Jo, bro, vi tager sgu bare den samme disk. Ja, det bliver noget
Nu skal det være en baghånd jo. Og dernede, jeg kunne slet ikke se, hvor den flår hen. Fuck, man, det ligger så meget op til bare lige en forhånd ned. Ja. Det er bare en lille baghåndsbue. Se om vi kan... hvor glat. Ikke så langt laver jeg. Fedt. Jamen, som I kan se, så ligger jeg pis godt her til en baghånd. Den ligger her. Kurven er hernede. Så det bliver sådan en... den vej. Ja, fint kom ud. Der er pot. Der er pottes. Lige der. Lige der. Lige et flipperino. Jeg har noget i skoen. Nå, for par. Nå, okay, du kan sagtens have din dobbelt der. Jeg er ret sikker på, at det er en dobbelt bogey. Bare en bogey mere. Jeg skal lige huske den herovre. Jamen, hul 3, gul, 61 meter, par 3. Man skal bare lige ned, og så ned for enden her af stien med træet, så drejer den lige ind til højre. Så det er et meget nemt forhåndskast i teorien, men bare hånd. Jeg ved ikke helt. Så jeg prøver bare at se, om man kan ramme den lige ned af planen. Ja. Er lidt langt, men... Jamen, til alle store overraskelser, så går jeg detur. Bare direkte mod det træ dernede, og så bare selv at den glider over højre. Det er sødt. Godt kast. Jeg blev lige stoppet til sidst af busken, gør den ikke? Jo. Der er ikke rigtig plads til step pot, tænker jeg. Men det er lige meget, når man spinpotter. For Det høj. var et godt bud. For høj. Den skulle lige have været. Ja. Hey! Det her 2. Godt par. Tak. Det er tak. Jamen, hul 4 fra 3. 73 meter. Lige ned. OB over hegnet. Slutter nede fra enden af hegnet. OB selvfølgelig nede på fodboldbanen. Virkelig lort at lande inden venstre. Så det prøver vi lige at lade være med. Og bliver lidt kort. Ja, der er langt bort. Heks. Jeg kastede den på Soras. Nej. Den er lang nok. Den når ind. Ja, den er ind. Ja, den er inde, men Men den er lang pot. det bliver lang pot. Hvad har man? 12 meter? 13 meter? 13 meter? Så bare et lille pot. Lige ned i kæderne. God birdie.
Bud. Godt bud. Par birdie. Hul 5, par 4. Hele fodboldbanen hernede, og det er nederskruningen, der er OB, hvis man bare rører skruningen af den inde. Dropzonen for rød 10. Kurven står bare et skråt over fodboldbanen. Cirka 92 meter til skuret, så vidt jeg husker. Så vi sigter bare på skuret og bærer til. Den var lidt langt ud højre. Den når igen, tror jeg. Nå. Jeg var med understabil trail. Fordi der er godt nok glatte væk, kan jeg sige. Ja. Ja. Dropzonen, det er rød. Den er rimelig barsk. Der er stadigvæk sådan noget 110 meter. Der er ikke meget, I kommer til at kan se på grund af solen, men... Den er i hvert fald safe. Og jeg kan intet se for solen, så det bliver rent gæt næsten. Stabilizer. Ej, det bliver et par. Så skal jeg til at sætte mit parpot her. Så det bliver selvfølgelig ikke et pot. Men vi giver den der stadig et lille bud. Den var lang. Stop. Ej, Der pottes. sikker bogey. Bare sæt den for birdie. Ja, forhåbentlig sikkert par. Godt pot. Tak. Sådan. Hul 7. Hul 6 er lukket på grund af fyrværkeri. Så er vi gået direkte til hul 7. Det er 53 meter. Kurven står lige fremme. Der er hazard bagved, der er noget asfalt. Og hvis man kommer forbi asfalten, ind i hækken op på P-pladsen op på den anden side, så er der OB. Så er der en sådan en brønddæksel, der er dropzone. Har du fortælle den. Ude på venstre side af hækken, der er også asfalt, der er OB. Men der kommer vi ikke ud. Rammer man taget, kaster man forfra. Lorteregel. Hvad? Jeg siger bare lorteregel. Ja. Er der flere regler på det hul her? Tror sgu ikke. Nå. Jeg kører proxy. Galt, de er glat, de her T-pads, mand. Wow. Nå, Zone SS. Bare mere eller mindre lige på. Tager vi lige det sidste ace for i år. Ikke hvis ikke jeg gav den hejs, men den havde en fin lige, hvis jeg havde kastet den lige. Jeg så slet ikke kaster, så jeg sigtede direkte ind på kurven. Ja, husk, du må godt steppe pot. Ja. Det tror jeg vælger at lade være med. Det er så nervevragende, det der med, at man skal rejse sig op her. Godt lavet. Nå, jeg drejer bare lige her. Jeg ligger der. En lille... Han var ikke ude for 10. Det er jo dig, der burde til mig på den her runde. Og der er en god par. Jamen ikke når jeg spiller sådan her. Hul 8, par 3, 80 meter, siger den. OB på vejen. Hvis du lander vejen, må du tage en meter ind for indersiden af hækken, så man ikke står inde i hækken.
Pas på OB lang også, der også stien går længere ned bagved. Hvis man rammer dernede, så har man kastet lang. Normalt vil jeg altid forhånd det her hul, men... den skulle bare have været mere understabil. Jeg vil jo normalt sætte af her, men jeg synes godt nok, der er virkelig glat. Ja, det er også derfor, jeg stod. Er der mere traction herovre? Det er der faktisk. Så bliver det derinde. Jeg er OB, så jeg må tage 1 meter fra hækkens kant af. Okay, det var derfor, den blev så understabil. Der er faktisk en del modvind herude. Ikke nok. Godt lære. Er der lige en lille flipperino? Er det... Hold lige. Par 3. 24 meter. Ja, så bare lige frem. Vi tager en ruller. Prøver bare lige på, og så knækker den lige ind i kurven. Så sidste ace for i år. Okay. Heldig kick. Rigtig heldig kick. Der er lidt højt, men den har haft en skud. Ja. Nå, vi lægger begge to til et birdie pot. Nok ikke en nem birdie pot, men det bliver en god birdie. Det bliver en mega fed birdie. Jeg kan lige bude. Og sådan er det, når man bare ikke kan finde ud af at kaste. God birdie. God par, ikke? Nå ja. Hul 10, 63 meter par 3. OB på tennisbanerne inden for hegnet. Jeg tror ikke, der er OB lang. Der er bare lort. Man vil gerne bare lige ned, til man ser trappen dernede, og så 10-ish meter ind venstre. Og teknisk set, hvis man rammer marken på venstre side, hvis man kaster for langt over. Ja. Over hul 11. Men så skal man virkelig også få op ash. Så vi prøver bare at lægge den lidt højt og lige ind igennem grenene. Årets sidste ace. Ja, eller ligge lige midt i det, hvor man ikke vil ligge. Jamen, det bliver et boost-hul. Rolf kaster også boost, så... Hvis jeg siger årets første ace, men jeg har teknisk set et mere. Så årets sidste ace. Ja. Det er langt nok. Jeg tror, der er et birdie pot. Ja. Godt kast. Så tæt på. Så tager du fandme boksen tilbage. Men så er døren åben, før jeg tager boksen. Ej, lad os nu se, du kan godt misse. Det er også derfor, jeg bare sagde, at døren er åben. Sådan, bedre. Godt par. Hey, vi så ikke det første kast, så det der gælder... Jeg fik boksen. Hul 11 er en par 3 med 83 meter. Kurven står helt lige. Når først man kommer ud, så er der rimelig åbent. Hvilket vil sige, at jeg tror, at vinden, der pusher fra
højre mod venstre kommer virkelig til at ramme en. Men det ender ikke på valg af bouquet. Årets sidste ace. Årets længste ace. Mit livs længste ace, men... Ja, der er et indspil for bogey. Ret pot. Jeg kører rhythm. Prøver bare at lægge den lige på slide Annie, hvis jeg kan finde ud af det. Det er jeg ikke så god til. Og ikke give den så meget kraft, bare lad disken glide. Shit. Shit. Gren. Stop. Ja. Wow, hvor er du heldig. Så vi laver bare et lille... Det var sgu godt kast. Nej, jeg fik ikke en chance. Prøv at lige med. Godt bud. De er længere ude højre. God bogey. Så committede jeg ikke til det, Danny. Det er, hvis du tager en bogey. Wow. Toxic. Hul 12 på 400 og... Jeg har lige kigget. Hul 12 på 455 meter. Vi vælger at kaste på græsset i stedet for tien, fordi den er godt nok glat. Jeg kommer med understabil trail. Lidt for meget nose op. God meter. Ja, okay meter. Okay meter. Jeg tager også en trail. Også en let understabil. Lidt beatet. Prøver bare at kaste lige. Der var glat. Kom ud. Okay. Virkelig glat. Rhythm. Hvad har vi? 80 meter, 70 meter, 80. Noget der omkring. Ja, 70 tror jeg. Så vi prøver bare ikke at glide. Ja. Okay, der er det. Der er et pot. Der er et dødspot. Der er stadig 80 meter edge. Ja. Så det bliver en Avengers Assemble Tesla. Lort disk. Nej, jeg kommer slet ikke langt nok ud højre. Hvad er det, jeg laver? Ej, hvor er det skidt. Der er et godt indspil til en par. Ja. Nej. Jeg er der slet ikke i dag. Ej, hvor er det skidt. Den er lige hernede. Nå, jeg ligger herover. Og så sætter vi bare lige det her. Ah. Bogey. Nå, boogie. Hul 13 er 75 meter. Par 3. Kurven står lige dernede. OB ude på kunstbanen. Og man vil virkelig ikke lande ud til højre. Jeg tager min heks.
Nej! Jeg tager en rhythm. Prøver bare at holde den over i højre side for kurven. Hvorfor giver jeg hejserbrønd? Jeg ved godt, hvorfor jeg gør det, men hvorfor gør jeg det? Ja. Jamen, det bliver en stabilizer. Den var for høj. Sikker fra. Fuck, jeg røg langt. Fuck, et godt parpot. Ja, man skal ikke lave de lange comebackers, hvis ikke man er confident i at sætte den. Så. Og han ruller igen. Det er måske her, hvor at, vi kan udligne en lille smule. Det er tab-in. Ja. Jamen, så går vi even. Jamen, vi går bare direkte i gang med runde 2. Det er forhånd only. Det er de samme huller, sjovt nok. Røvelse 2 for 10, for lige at varme forhånden op. Så jeg starter med en Tesla Shield. Nej, og så laver jeg en høj. Det var nok et Hydra-kast der. Det kunne godt være, at jeg skulle tage Hydron. Ja, boost. Der er pot. Og det er præcis derfor, jeg ikke gad spille forhånd mod Rolf. Men timelapse, der skal bare prøve, at jeg ikke kan holde den lavt, og så bare skip resten. Jeg har hverken holdet den højt eller skippet, men der er et pot. Der er et pot. Men Dan, du ved godt, alle gode runder starter med en bogey. Sikker par. Tag et par. Hul 2. Det er par 4. Den bliver meget svær med forhånd. Jeg prøver at flexe den mellem de to store træer der, tror jeg. Ned. Det blev så faktisk næsten en forhåndsruller. Ja. Det tror jeg sgu ikke er helt dumt. Jeg tror ikke, det er helt dumt. Det var ikke helt, hvad jeg ville, men den er sgu okay, tror jeg. Rhythm. Op igennem gabet deroppe. Og så flipper den op, pusher og lander ned til kurven. Ja. Hvis ikke jeg rammer træet lige foran mig selv. Eller det der træ. Jamen, det ligger fint, det. Og jeg tror, jeg kan ikke finde noget med boosten, den er for overstabil. Men jeg prøver med boosten. Og bare kaste en kæmpe anhejs, den vej der. Nå, jeg ligger der. Også fin kick. Og rulle lidt. Ja. Jeg kan se et lille gap der. Håber rammer de andre gaps.
Ramt første. Ramt det andet. Virkelig godt kast. Tempo. Bare prøv at se, om jeg kan kaste den helt lige. Der er et pot. Ej. Det er langt til burrito måske. Nej, bare kom med røg. Nej. Jeg kan kun sætte de der step pops. Ja. Jeg laver også en flipperino. Ja, boogie boogie. Boogie boogie. Alle gode runder starter med andet hul bliver boogie. Nå, hul 3. Bare en lille forhånd chip ned. Ej, det var langt fra. Ja, det lignede det. Ja. Nej. Lidt for høj. Ja. Jeg fik solen lige i skallen, jeg skulle til at kaste, og jeg lukkede bare øjnene. Altså, du kom. Fordi jeg kan ikke rigtig komme den vej ind, så det bliver sådan en scooperkast. Ja, fint. Du ligger 5 meter, 4 meter. Godt pot. Laver vi lige en flipperino. Lige med træet her mellem ballerne. Godt pot. Hul 4, de 73 meter. Det kloge play vil nok være bare lige på dernede med en forhånd. Men jeg prøver en rhythm. Kaste op, og så lad den fade ned. Fade ud. Den er bare lang. Ja, det ligger fint. Ja. Det var det der kædekast. Ja. Lang pot. Lang pot. 14, 5, 16. Okay, jeg ligger lige der. Wow. Nå. Rolf har taget talt. Jeg er inden for 20 meter, så jeg må godt step pot den. Hvilket jeg er ret glad for. Tag den. Par. God birdie. Jeg havde overhovedet ikke regnet med, at du lå helt her nu. Nej, det troede jeg heller ikke. Jeg troede, jeg lå... Ja, nærmest hvor jeg lå sidst, ikke? Eller sådan noget. Sådan lige her på toppen af bakkekanten her. Over i fodboldbanen. 140 meter. 35. Vi laver bare en forhånd. Sikkert over. Er planen. Okay. Der legede jeg alligevel lidt med buen. Ja. Det her, det kommer bare til. Jeg river helt albuen af led nu. Nej, det kommer ikke over. Prøv lige at lave det der kast med Craven. Ja, eller sådan noget, den siger, der trail. Og en trail måske. Prøv at finde en understabil trail. Altså bare gå sådan der mellem midten og skud og midten dernede-agtigt et eller andet sted. Ja. Ja. Ja, du skulle have lyttet til mig. Understabil disk. Hvorfor sagde du det først, at jeg havde kæft? Kom over, kom over, kom over! Nej! Kom hjem igen, kom hjem igen, kom hjem igen. Nå, det er nemt at se, hvor jeg gik OB.
Ja, Det kunne ikke blive bedre. det var meget godt lavet. Lige et flipperino. Og Svandt. birdie. Og en dobbelt bogey må det være. Hul 7. Hul 6 igen, fyrværkeri, så der skal man bare par. Hul 7. Et lille ace. Årets sidste ace. Nej, men den slider virkelig langt på det her sne. Godt kick. Ja. I hvert fald ikke weak side. Hvad skal jeg, for jeg spiller bedre med venstre hånd indtil videre? Eller med, Ej, med forhånd? Hvor meget handicap er der lige med forhånd? Med venstre. Det er ligesom at spille med venstre. Jamen, hul 8. Så vil jeg gerne bare lige nu OB ud på vejen. Jeg prøver forhånd en wave. Ja, okay, den blev lidt kort. Den blev lidt kort. Jeg vil prøve min trail. Ja. Lidt kort, men Lidt kort, men godt kast. ja, jeg ligger jo 21 cirka. Så jeg prøver bare min peak putter. Ja. Prøv lige igen. Det var fandme fæsent. Hvad sker der for, at du bødte, at jeg holdt på forhånd, jeg bødte det på baghånd. Ja, det burde have været omvendt. Sætter jeg lige min minimarker-taske her. Ja, mega marker. Mega marker. Det var fandme sæt på, at jeg lige så bogey. Hul 9. Nå langt. Jeg troede faktisk i et kort øjeblik, at den ville være der. Men jeg tænkte, så hårdt kan den ikke knække. Højre gabet her. Man kan... Husk at comment, like og subscribe. Nå. Alle ved jo plæde. Hejserpot lige gennem træet ned i kurven. Jeg synes, det måske ikke er pot, men jo, vi er klart inden for 20 meter. Okay, det bliver et langt parpot. Ja, sikker par. Ja. Der er ikke nogen vinkler igennem der. Jeg kunne ikke se en eneste linje, hvor min disk den kunne nå hele vejen. Kommenter nede i kommentarfeltet, hvad I tænker, vi skal prøve at spille af challenge i det nye år. Jeg kører min meget beat up Tesla i en bue, tænker jeg. Ja, den kom sgu ikke langt nok, men ideen var der. Den kom meget højt op. Ja. Og jeg tager rhythm, tænker jeg bare ud, og så glider den ned.
Den døde helt for mig. Jeg kunne slet ikke se den på skærmen. Den ligger ved kuren, tror jeg. Gør den det? Med en forhånd. Ja. Han tager ind igennem. Der er et pot. What? What? Damn. Så det er næsten med ace. Med en forhånd. Okay. Jeg går fra med en bogey, fordi jeg kan slet ikke komme ind, tror jeg. Det er det bedste kast, jeg har lavet på det her hul, tror jeg. Ja. Jamen, birdie bogey. På hul 11. Man vil gerne bare lige ud for at lidt med det. Vi vil gerne bare... Det var nærmest det samme tid, at du der. Det var dårligt. Lige før den skulle se. Jeg tror, den havde været money. Jeg kommer til at prøve noget dumt. Bare for det skal jeg prøve. En bouquet. Du er ikke underspil nok til en opshot. Nej. Lidt lang. Vi kan jo lige prøve bagefter lige starte med at gå lyden igennem. Jeg har noget lidt her. Jeg har noget lidt her. Okay. Og så er det sgu nok ikke så længe siden. Var det bogey til os begge to så? Ja. Og ned. Lig der. Ja. Okay. Det var overhovedet ikke et langt kast, men jeg prøvede det der og se, om jeg kunne få sådan en stor flex ud. Jamen, det er faktisk gået virkelig godt med at forholde af en trail. Så det er der ingen grund til at prøve at lave om på. Nej. Spørgsmålet er, at jeg skulle prøve at kaste den ud med en lille smule anhejs, og så lade det blive sin ruller. Altså, det tror jeg ikke, det er dumt. Det tror jeg ikke, for jeg tror, jeg kan komme længere på den måde. Jeg har en cut roller i stedet for, tror jeg. Ja, det er okay. Så bare lige kaste nu. Ja. Ja. Jeg tror ikke, det var helt dumt med flexen, for jeg tror, den har været lidt kort uden. Så jeg tror, du fik rimelig god længde på. Ja, det tror jeg også. Spiker den, Nice. tror jeg. Er planen. Og var lidt kort. Om der er et pot. Ja, ikke så langt ned. Sådan, sikker par. Nå. Flipperino. Så jeg skal bare stole på mig selv og potte den i. Det må lave. Godt par. Skulle jeg? Bare stole på den. Ja, lidt mere spin. Vi gør det. Tak for runden. Tag for runden. Giv den gas.
Og blev meget lang. Den var lang. Det regnede jeg ikke med, at jeg kunne med bussen, så effortløselig. Jeg går en Tesla. Jeg saboterer dig. Der tror jeg skulle lige lort da. Nej, den skulle ikke have anhejser. Den er ikke inden for 20. Nej, det bliver et offshot. Nå, jamen jeg kan ikke se kurven, så det bliver lidt et gæt. Nej, jeg fik alt for lidt. Men der er et pot. Der er et dødspot. Du har til gengæld et godt pot. Jeg har et testerpot for at sætte. Så jeg lige potter her først, så jeg kan gå over og filme dig og lave et ordentligt pot bagefter. Ved du, der er sut en skovsnegl. Ja, okay. Ja. Nå. Kan jeg sætte den for bogey? Hej. Miau. Du prøver ikke. Ja. Jeg slutter med en triple. Fucking bøssehul, mand. Nå, i den her runde gik jeg minus 4, og Danny gik plus 5. Ja, det er rigtig skidt. Det vil sige, samlet går du Minus 1. minus 1. Godt lavet. Og jeg går plus 8. Ja. Ja. Det kunne have været gået bedre. Ej, jeg vil sige, havde det ikke været for det sidste hul, hvor jeg 2 gange i streg ruller ned i kanten af cirklen igen. Den gjorde ondt. Den gjorde rigtig ondt. Ja. Lidt ærgerlig måde at slutte 2025 på, men det går bare, at man skal øve sig noget mere i at pot. Ja. Jeg havde ikke lige forventet, at jeg skulle øve mig i at pot 4 meter op ad bakke, men den må jeg begynde på. Ellers har det været super hyggeligt. Det har været fedt. Ja. Tak for runden. Tak for runden. Tak for at I gad at se med. Tak for 25. Ja. Glæder mig til at se 26. se 26, se hvad der kommer til at ske i 26. Lave en masse nye challenges. Vi har lidt forskellige ture til Sverige i planerne. Så forhåbentlig kommer der en masse videoer derfra. Både med os to og med nogle flere. Så må vi se, hvad det kan blive til videoer. Så Fedt. like, subscribe, kommenter, alt det ting, man skal huske at sige. Ikke mindst, godt nytår. Godt nytår. Fuck dig, Danny. Se, så kommer han, fordi han mistede sin disk. Rigtig gangster kommer bare gående.